Regnbuer er en lyseffekt, der på grund af optik skabes på himlen, når lys fra solen rammer små vanddråber i luften, for eksempel faldende regn. Lys er bølgelængder, og hvidt lys indeholder en kombination af alle bølgelængder. Når lysene rammer vanddråben, afbrydes det. Det sker, fordi lys bevæger sig med forskellig hastighed, alt afhængig af hvilket materiale det passerer. Langbølget lys, f.eks. røde toner, afbrydes ikke så meget som kortbølget blå toner. De violette farver afbøjes mest, og de røde farver afbøjes mindst. Farverne ses derfor individuelt. Når en solstråle rammer en vanddråbe, afbrydes lyset, afspejles og brydes igen. Når de fleste tænker på regnbue, så tænker de på primærbuen, som er den bue, der tydeligst fremgår. Den ses mellem 40 og 42 grader fra beskuerens vinkel og solens lys. Her kan man se, hvordan når solens lys kommer ind i regndråben, bliver afspejlet på regndråbens bagvæg og afbrudt igen, når lyset trænger ud af regndråben. Man kan også se, hvordan de violette bølgelængder bliver afbrudt mere end de røde bølgelængder. Hvis man nogensinde har set en dobbelt regnbue, ved man, at den anden regnbue er større, men mindre intens end den primære bue. Dette kaldes den sekundære bue. Den kan ses på en vinkel mellem 50 og 53 grader. Og hvis man kigger efter på billedet, kan man se, at farvespektret er omvendt, så den røde er indad, og i den primære bue vil den røde være yderst. Den er anderledes, fordi at når lyset trænger ind i dråben, er vinklen større, end den vil være i den primære dråbe. Lyset afbøjes knap så kraftigt og kan derfor nå at afspejles 2 gange, inden den bliver afbrudt af dråbens ydervæg igen. Hver gang lyset bliver afspejlet, vender lysspektrummet sig, og derfor er rækkefølgen modsat end ved den primære bue. Det er igen fordi de violette bølgelængder afbøjes mere end de røde bølgelængder. Grunden til, at den sekundære bue er så utydelig i forhold til den primære bue, er fordi, at farvebåndene bliver bredere, da den bliver afspejlet flere gange, og dermed mindre tydelige end den primære bues bånd. Hvis du nogensinde har set en dobbelt regnbue, har du måske også lagt mærke til det mørke område mellem de 2 regnbuer. Dette kaldes for Alexanders mørke bånd, efter den græske filosof Alexander af Afrodias, der beskrev fænomenet i omkring år 200 efter Kristi fødsel. Alexanders mørke bånd kan ses mellem 42 og 50 grader og virker mørkere, da lyset i dette område ikke bliver reflekteret imod beskueren. Regnbuer er egentlig hele cirkler. Man kan ikke se hele cirklen fra jorden, da horisonten dækker over enden af cirklen. Regnbuer ved vandfald dannes på samme måde, ved at nu når vandet falder ned og bliver spredt, vil lyset bryde igennem vanddråberne.
Det er også muligt at lave en regnbue med en haveslange, fordi du spreder dråberne, og dermed bryder lyset i dråberne.